Yes. Hej. Jeg vil så gerne fortælle lidt noget om de her definitioner, vi vil bruge til at kunne bevise sætning 4, 2, 3. Og for det første definition 19, det siger noget om, at for enhver naturligt tal n, er så n-fakultet defineret ved, at n-fakultet er lige med n ganget så med, hvor vi har så, at vi trækker naturligt tal n fra 1. Og så dermed, så kan vi så det bliver jo så for eksempel, hvis vi nu tager, vores eksempel. Hvis vi har 5 fakultet, så har vi 5 ganget med 4. Og så er det næste, så har vi også, det har vi så 4 minus 1, og det vil så give så 3. Og det fortsætter bare ud af, det er derfor, det giver 2 og 1. Og så har vi så definition 20, og den siger så noget om, at når man har en endelig given mængde, som er A, for eksempel det her, det kan være A1 og A2, og så altså AN og derudad. Og så har vi så, at vi forklarer noget om, hvad en permutation er. Og en permutation, det er, at elementerne i A, det er så en opstilling af de her elementerne i A, som står i en bestemt rækkefølge. Og for eksempel så er det illustreret her nu. Så hvis jeg nu har 4 pladser, og så har på det første plads, der har jeg N. Og der har jeg så taget, for eksempel hvis jeg har 4 ting, så har jeg taget den første ting. Og så på den anden plads, der kan det første ting ikke stå der længere. Så bliver jeg nødt til at trække N, eller 1 fra N. Fordi så har jeg kun 3, jeg kan vælge imellem. Og det er det samme på 3. plads og 4. plads. Og så til sidst har jeg kun én mulighed, fordi at alle de andre er taget. Så har jeg så definition 24, og det siger så noget om, at vi skal lade n og k være ikke-negative heltal, fordi, eller med at k skal være større end 0, men den skal være mindre end n. Og så er så det her binomial koefficienten n over k defineret ved, at vi har det her med at n over k, det er lige med n-fakultet, divideret med k-fakultet, gangen ind i parentesen med n trukket fra k, og så parentes slut, og så fakultet. Og vi kan også se det her, at n-fakultet det er det samme som herover, som vi også kan se i definition 19. Ja. Tak for det, Laura. Nu vil jeg så bevise sætning 4.2e. Og sætning 4.2e siger, for en n-mængde A er antallet af permutationer fakultet n. Det vil altså sige, at antallet af elementer udgør fakultetstallet. Og dertil vil jeg lige komme med et eksempel. Hvis vi for eksempel siger, at vi skal kåre verdens bedste fodboldspiller, og vi har 4 mulige kandidater, så kan vi opstille den boks, som Laura også snakkede om før. Bum, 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 bum. Og der har vi 4 kasser. Vi har 4 elementer, vi skriver lige her. Og hvis vi skal vælge verdens bedste fodboldspiller, så til den første post, der kan vi vælge mellem alle 4. Hvis vi nu siger, at de 4 kandidater, det er Ronaldo, Bale, Messi og Neymar, så kan vi for eksempel vælge en af dem i den første. Så vælger vi for eksempel Ronaldo. Skal bare lige R. Så ved den næste, der kan vi jo ikke vælge Ronaldo længere. Det vil sige, at vi kan vælge de 4 minus 1 minus Ronaldo. Så der er altså 3 tilbage. Så skriver vi for eksempel B for Bale. Af de 3, så ved den tredje kasse, åbning, dør, boks, ting. Der kan vi vælge alle 4 minus 2, fordi vi kan ikke vælge de her 2 længere. Så der skriver vi for eksempel M for Messi. Og så den sidste har vi kun 1 tilbage. 4 minus 3, der er 1. Og det er så Neymar. Nu skal vi så lige regne det her ud. Så det vil sige, at vi siger, og nu gør vi så brug af multiplikationsprincippet. Og dertil siger vi, den første havde vi 4 muligheder. Der skriver vi 4. I den næste, så ganger vi med 4 minus 1, fordi vi ikke kunne bruge den første mere. Så ganger vi med 4 minus 2. Og så ganger vi med 4 minus 3. Så ganger vi med 4 minus... Vi skal ikke gange mere, faktisk. Så, og det bliver så lige med 4 gange 3 gange 2 gange 1
4 gange 3 gange 2 gange 1. Og det er jo faktisk det samme som fakultet 4. Og vi havde 4 elementer. Vi ender med fakultet 4. Det vil sige, at vores mængde af elementer er lige med vores fakultetstal. Det var det. Ja. Det næste step, det er så, at vi skal snakke om sætning 422, som siger, at givet en n-mængde af A og et helt tal k, som er imellem 0 og n, så er antallet af k-permutationer n gange parentes n minus 1 gange parentes n minus 2, det fortsætter indtil n minus parentes k minus 1. Det er så lige med n fakultet over n minus k fakultet. Og det her, det skal vi så bevise. Det første, jeg starter med, det er at skrive det her ned op. Det jeg bliver nødt til at gøre, for at få det her til nogenlunde at ligne det her, det er, at jeg er nødt til at forlænge brøken. Eller jeg forlænger brøken, hedder det. Så jeg forlænger det med det her led her. N minus k, vi fortsætter, gange 2 gange 1. Og det gør jeg så også i nævneren. Og det kan godt se rigtig forvirrende ud lige nu, så det jeg gør, det er, at jeg egentlig indsætter nogle tal for at vise, hvordan det her det giver mening. Okay, grundet mange tekniske problemer, så optager vi lige, jeg vil nødt til at ændre lidt i tingene. Men det jeg er nødt til, det er, at for at vise, at der er faktisk en sammenhæng imellem det her og det her led her, så er det lettest at vise det gennem et eksempel. Det eksempel, vi bruger, det er, at vi har en 7-mængde med 4 permutationer. Det vil så sige, at vores n-værdi er 7, imens vores k-værdi er 4. Det jeg så gør, det er, at jeg indsætter de her værdier op heroppe i formlen. Så det er det, jeg starter med at gøre. Så det bliver 7 gange 7 minus 1 gange 7 minus 2, hvilket fortsætter indtil 7 minus parentes af 4 minus 1 gange 7 minus 4, hvilket fortsætter indtil det hedder 2 gange 1. Samme gør jeg også tælleren, så det hedder 7 minus 4, hvilket fortsætter indtil 2 gange 1. Nu begynder vi så at regne lidt på det. 7 minus 1, det giver 6. 7 minus 2, det giver 5. 4 minus 1 giver 3. 7 minus 3, det giver 4. 7 minus 4 giver 3. Gange 2 gange 1. Samme sker her. 7 minus 4, det er 3. Gange 2 gange 1. Så kan man hurtigt godt spotte, at de her to led går ud i hinanden. Men man kan også godt se, at det der faktisk står her, det svarer til 7 fakultet over 3 fakultet. Men man kan faktisk godt omskrive tallet 3 her. Man kan nemlig skrive det sådan her. 7 fakultet over 7 minus 4 fakultet. 7 minus 4 giver jo som sagt 3. Men når vi skriver det på den her måde her, så har vi nemlig både vores n og k-værdi inde i den her dernede her. Så derfor så kan man nemlig sige, at det her, det bliver Cn fakultet over n minus k fakultet. Og så er sætningen 4, 2, 2 bevist. Ja, og tak til de andre. Og ved hjælp af de definitioner og sætninger, som min gruppe nu har bevist, vil jeg nu bevise sætning 4, 2, 3. Og først og fremmest så siger vi, at vi lader A være en n-mængde, og k et helt tal, som er større end 0, men mindre end n. Og så kan vi simpelthen sige, at
antallet af k-delmængder af A, det er givet ved binomialkoefficienten n over k er lige med n fakultet divideret med n minus k fakultet gange k fakultet. Og nu vil jeg så benytte mig af sætning 422, som Agnes lige har bevist. Og sætning 422, den siger jo, at man kan udregne antallet af k-permutationer som n fakultet over n minus k fakultet. Når man så vil udregne antallet af k-kombinationer, så k-delmængder af, så dividerer man så med k-fakultet. Så derfor så kommer det til at se sådan her ud. Permutation divideret med antallet af k-kombinationer. Og det her, det kan man sige, at rækkefølgen den er underordnet, den er altså ligegyldig. Derfor så skriver jeg det her op nu, altså den måde, man finder antallet af k-permutationer. N fakultet over n minus k fakultet. Og så fandt vi jo lige frem til, at man skulle dividere med antallet af k-kombinationer. Derfor siger vi divideret med k fakultet. Og når man dividerer en brøkket tal, så må man jo gange ind på den omvendte, altså gange ind på nævneren. Så den kommer til at se sådan her ud. N fakultet over n minus k fakultet gange med k fakultet. Og det her, det er så defineret ved binomialkoefficienten af n over k. Og det er det, vi har her. Så nu er sætning 4, 2, 3 bevist. Ja, tak fordi du lyttede med.